Hyggefis elsker jordbær, og nu kan du få en Beautiful skoletaske, penalhus, bæltetaske eller endda et tabletcover med det helt nye design. Find det og meget andet på bedunner.dk. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til Pet Simulator X. Jeg kan slet ikke lade være med at spille det her spil. Jeg har simpelthen været nødt til at sætte min anden bror i gang med at spille det, så jeg kan spille så meget jeg har lyst til, uden at komme til at komme for langt frem. Faktisk så sad jeg hele aften i går og spillede på min anden bror. Jeg startede fra 0, og jeg endte så med at have de her pets på kun én aften. Det er altså ret vildt. Men på den her bror, der er jeg jo nået lidt længere. Jeg er stadig den næst dårligste på serveren, men jeg er altså også den allerdårligste på serveren. Fordi det er altså også mig, der er nederst. Men nu er vi tilbage. Jeg har fået nogle tips af jer, og så har jeg også fundet ud af lidt selv siden. Det tip, jeg har fået, det er, at i stedet for at gå og klikke hver enkelt gang på de forskellige, så kan jeg altså bare holde nede og... Ja, tak. Tak, fordi I lige kommer tilbage og ødelægger det, jeg var ved at vise. Hvis jeg bare holder musen nede et stykke tid, er for langt væk. Sådan der. Så løber de bare alle sammen derhen til en, og det er jo faktisk super smart, ikke? Jeg har smadret et par kister henne der i himlen der, siden sidst. Og det betyder, at jeg har faktisk pænt mange af de her magiske mønter. Jeg er så glad for de pets, jeg fik sidste gang. De har virkelig gjort det nemmere for mig. Men som sagt, jeg har jo også lært nogle ting. Og for eksempel noget af det, jeg har lært, det er, at man kan enchante herover. Så kan man enchante sine pets. Og det betyder, at hvis vi går herind, så kan vi altså bare bruge vores diamanter på at enchante. Så hvis vi tager den her, ikke? Det er mugge, så siger vi enchant. Og så siger vi, ja, det er vi fuldstændig sikre på. Og hvad er der så sket med dig? Gaver, der bliver smadret af det her dyr, det får plus 100 i rewards. Og så kan man så gøre det, det koster 10.000 diamanter per styk. Og jeg vidste faktisk ikke rigtig, hvad jeg ellers skulle bruge diamanter på, så det er fint. Den gør 50% mere skade. Hvad gør du? Den giver plus 35 i rewards. Jamen altså, jeg har enchantet lige dem, som jeg lige bruger lige nu. Så tror jeg, jeg har fået enchantet de vigtigste dyr. Og hvis man nu får en enchant, som der ikke passer en, så kan man bare enchante den igen. Det koster det samme. Der er noget, jeg kom til at tænke på. Og det var, at henne i Forest... Jeg tror simpelthen aldrig, jeg fik lavet alle mine diamantopgraderinger her. Så det kunne godt være, at jeg lige skulle prøve at kigge på det. Ej, jeg er helt vildt bagud. Jeg kan ikke nå min orb særlig langt. Jeg får ikke særlig mange diamanter, og den tror jeg, vi starter lige med at smække op. Bum bum, fuld ud på den. Og så skal vi også have den her op, for det er bare irriterende at mangle. Pet Strength, den er egentlig også god. Den skulle jeg nok have taget til at starte med. Nu har vi ikke lige nok diamanter nu, men jeg tænker, vi kommer tilbage senere og så lige får opgraderet det. Den er egentlig ret vigtig. Oh, by the way, grunden til, at et af mine dyr hedder kistedyr, det var fordi, jeg fik den bare automatisk, da jeg åbnede en kiste. Det synes jeg var lidt mystisk. Og det er måske også ved at være tid til, at jeg lige køber det her hoverboard. Sådan, så vi kan komme lidt hurtigere rundt. Så det var en god idé, ikke? Sådan, det her nu går det eddermame stærkt. Alle de her ting, hvor man kan fuse og lave regnbuepets og sådan noget, det har jeg ikke kigget på endnu. Jeg troede faktisk, jeg ville være nødt til sådan at skulle have 5 af et pet eller et eller andet. Jeg forstår det ikke helt. Jeg prøver lige med en af dem, bare lige for at prøve det. Der er en 13% chance for en regnbue. Og den fejlede, så nu har jeg mistet den, eller hvad? Altså, det var noget mærkeligt noget, det der. Det behøver vi slet ikke tænke på overhovedet. Denne her verden. I siger til mig, at det er den, der låser op for Tech World. Så det er super. Det skal vi bare lige have penge nok til. Det har vi ikke lige nu. Vi mangler lidt over 1 milliard, altså. Så lad os komme tilbage til den der fantasiverden. Vi tager til Heaven's Gate. Det er der, man får allerflest penge. Og så venter vi lige på, at den store kiste her indkommer. Eller vent, er det bag os? Det her. Bum, der var den. Sådan der. Så sætter jeg lige min pets i gang med den. Og ved du hvad? Så håber jeg, at... Ej, vent. Det kommer til at tage 100 år. Ved du hvad? Vi tager noget, der er lidt mindre. Pets, annuller, please. Annuller. Vi gør lige noget andet, ikke? Vi tager den her ud. Den er lidt mindre. Jeg får ærligt talt mest ud af at bare stå og smadre løs på den her. Så nu tror jeg, jeg vil tage min pets, og så vil jeg smutte derhen, hvor vi måske kan låse op for den, hvis jeg da har talt rigtigt. Hvad var det? Det var ved... Glacier? Ja, lige her. Har jeg ikke råd nu? Har jeg talt tallet forkert? Jeg skal stensikkert lige videre dertil. Ja, tak. Hvad? Er det det eneste? Nå, man kan godt blive skudt videre herfra. Okay. Kan mine pets klare den der? Det kan de godt.
Det går langsomt, men de kan godt. Åh, jeg får andre slags coins nu. Jamen, så tror jeg faktisk lige, at jeg vil tage hen til Fantasy Shop. Og så måske lige se, om jeg lige skal købe noget her for de resterende af mine fantasy point penge der. Åh ja, der var stadig den der. Den var ret dyr. Jeg vil altså gerne have sådan en der med, så Pets, kom lige med her. Så det var fint. Jeg smutter lige til Heaven's Gate igen, og så lige få skaffet, hvad var det, jeg skulle skaffe? 3,15 milliarder. Det bør være nemt. Det tænker jeg, vi ordner lige på et øjeblik, du. Vi kan faktisk, vi kan bruge nogle boosts. Fordi det burde jeg have noget af, for jeg har slet ikke brugt nogen af dem endnu. Åh nej, vent, det var herinde. Triple coins og triple damage. Ja, hvis sådan en bruger vi. En af hver, du. Og så når vi skal ind og købe det der æg, så bruger vi sådan en super lucky der. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har nogen ultra lucky. Det har jeg fået på min anden bror. Det gider jeg ikke købe. Malu, du kan da ikke bare fjerne kisten. Jeg var lige i gang med at smadre den. Malu spørger, om jeg vil trade. Hvordan er det nu lige, jeg sætter trade til? Vi gør sådan der, ikke? Så trader vi med Malu. Hvad skal vi trade? Hold da op, hun har godt nok nogle sindssyge dyr. Jamen, jeg ved jo ikke, hvad jeg skal trade. Hun trader ingenting. Det kan man jo ikke. Så trader vi også ingenting. Nå, hun vil give mig diamanter. Jeg så ikke, at det ikke var ingenting. Tak for det, Malu. Så kan jeg snart få opgraderet alle mine diamantting. Og jeg har faktisk råd til det der æg nu allerede. Jamen, så lad os smutte over til Fantasy Shoppen igen. Så var det, vi lige gik herinde, ikke? Og så tog vi lige den der mega seje boost. Super lucky. Og så håber vi får alt andet end de der to. Dem gider vi ikke have, vel? Vi vil gerne have den der seje. Eller nej, den er endnu sejere. Lad os købe sådan en. Wow. Det var ikke så godt. Det var vist bare den der. Det var jo faktisk overhovedet ikke fantastisk. Nå, den er bedre end den der. Så det var desværre lige sådan, de var. Men Lu vil gerne give mig det her dyr. Hun spurgte, om jeg ville have et dyr. Så sagde jeg, hvis du har noget, du ikke skal bruge, så tager jeg da gerne imod sådan et. Lad os da lige se, hvad du var for en. 421 millioner. Den er eddermame godtaget. Den er epic og alt muligt. Den skal vi helt sikkert have frem. Se, nu det er vores næstbedste dyr. Så har vi altså den at fortsætte på, ikke? Tech Entry. Det er helt sikkert stedet, vi gerne vil være lige her. Men måske vil vi egentlig faktisk bare gerne videre. Jeg ved ikke, om det er meningen, man skal stå her og smadre. Det ser lækkert nok ud, ikke? Men jeg tror lige, jeg går over og ser, hvad der foregår inde i kanonen. Tech World. Okay, der skal vi helt sikkert til. Der er en ny æg. Jeg har råd til ting. Yeah. Metalæg og det hele. Okay, Pets, kan I lige fortælle mig, hvad I kan med den? Okay, ja. I er så gode. I er glimrende. Sådan. Vi kan faktisk allerede låse op for det næste område. I og med, det går så stærkt det her, så tænker jeg faktisk, det er the way to go. Jeg skal da lige huske mit hoverboard der. Lad os låse op til det, eller låse op for det. Ej, jeg kan godt lide det her sted. Der er totalt neonagtigt. Hvad kan vi her? Dark matter pits. Ej. Det tager 5 dage, og så er den bare totalt dark matter. Ej, vi prøver lige. Det prøver vi. Ej, undskyld. Undskyld, Pet. Jeg ved ikke, hvad dark matter betyder. Jeg håber, det er godt. Så skal vi lige have, dig med på holdet igen. Nej, det skulle vi så ikke. Den har selv taget en anden en med på holdet. Okay. Ej, jeg synes, det er lidt spooky, det her. Jeg ved godt, jeg virker totalt meget som en noob, når jeg spiller det her spil. Men det er jeg altså også, fordi jeg har jo ikke spillet det så meget. Jeg har fået lidt en hjælpende hånd, ikke? Jeg glemte jo lige at få navngivet den her. Det er fordi, jeg tænkte, den havde et navn i forvejen, men den skal ikke hedde Beduna, når den tydeligvis skal hedde Malu. Skal vi lige gå over og se, om vi kan købe et pet? Vi skal have et æg, ikke? Okay, vi kan faktisk købe helt op hertil. Wow. Nå, det er så også de billigste. De starter her. Ja. Jeg har stadig noget super lucky, så jeg tænker gerne, jeg vil have sådan et æg der. Og det kunne godt lige blive sådan en træhoved, eller den der med det seje øje. Det blev det ikke. Men er den god? 5,5 millioner, ved du at det er bedre end dem der. Så det er glemrende. Jeg kom lige til at tænke på, at den der, som jeg laver til Dark Matter, når der er gået 5 dage, så kan det da godt være, at den slet ikke er god nok til mig mere. Men måske så bliver den bare mega god. Nå, skal vi også prøve snit? Nej, det skal vi nok ikke. Det skal vi nok ikke, nej.
Vi venter til den der. Ja, yeah. Jeg skal ud og have nogle mønter. Det skal eddermame gå stærkt, fordi jeg skal huske det, mens jeg har lok. Så jeg sender lige min pets efter den derovre. Nej, det går alt for stærkt, venner. Vi sætter en på hver, ikke? Det går alt for stærkt. Vi er nødt til snart at få råd til det næste område. Jeg kan mærke det. Det vælter ud med penge hele tiden. Men i det mindste, så kan jeg samle dem op på afstand nu. Det har jeg jo ikke kunnet hele tiden. Ej, det kunne godt blive lidt bedre, kunne det ikke det? Nej, jeg tror faktisk, jeg blev færdig med at opgradere det med afstanden. Gud, jeg har mange penge nu. Det gik stærkt lige pludselig. Ej, men så forstår jeg da bedre, at de koster så meget, de æg. Man får jo de her coins på ingen tid. Okay, så mens jeg lige over og åbner æg, så kan I lige få sådan en der hver. De er allerede færdige, altså. I er simpelthen umulige. Jamen, så låser vi lige op til det næste område også, fordi det føler jeg, vi er nødt til. Så sætter jeg herind i stedet for. Det virker som om, at det ikke er lige så nemt. Det er så tydeligvis lige så nemt. Åh, et køleskab. Eller et pengeskab er det nok. Altså, de fortsætter. Jeg kommer til at gå og samle et mønter op hele tiden. Jeg bliver aldrig nogensinde færdig. Jeg kommer aldrig over at købe flere æg. Det er et ganske horribelt spil, det her. Det er meget afhængighedsskabende. Vi går tilbage. Tech World Shop. Yes. Så hvad vil vi gerne have? Nu har vi jo helt vildt mange penge. Jeg tror, vi prøver med for eksempel 2 stykker af dem her. Lad os gøre det, og vi har lock på. En lille smule i hvert fald. Okay, vi fik en basic. Og så får vi en anden basic. Eller var det den samme egentlig? Jeg ved ikke. Det var faktisk den samme. 19,5. Det er slet ikke dumt. Lad os tage dem. Og så kan vi lige smutte tilbage hertil. Det går en lille smule stærk lige nu. Det går nok en del stærkere, end det egentlig burde. Men det er jo så, fordi jeg har fået nogle pets. Og det er altså enormt taknemmelig for. Fordi ellers, så kunne det jo tage flere dage det her. Ej, jeg tror også, jeg skal derind. Nu har vi råd til det her område. Det er jo også meget fedt. Men jeg tror et eller andet sted hellere, jeg vil hen og købe æg igen. Men hvor gode var de æg, vi kunne få fat på? De var jo ikke så gode. Ej, måske er det bare slet ikke det værd. Måske skal vi bare derind. Sådan. Jo, jeg tror lige, jeg kunne fjerne alle dem her ude i kanterne. Det kunne jeg slet ikke. Men kun det her. Så nu er vi nået til et sted, hvor det rent faktisk tager lidt tid for mine pets at komme igennem. Det er nok egentlig meget fornuftigt. Nu har jeg råd til at låse op for den her. Ikke fordi det er så dyrt, men vi skal lige ind og høre, hvad ham der han laver derinde. Ikke? Magic Man. Han er lige gang med at smadre en kiste, og ved du hvad? Du skal have hjælp. Du skal simpelthen have hjælp fra mig og Malou. Jeg ved ikke, hvad der er i kisten, og jeg ved ikke, hvor meget af glæden vi tager fra ham, men vi har lige så meget ret til det, som han har. Så kan vi da bare stå her og vente på, at vi er færdige med at smadre den her kiste. Så håber jeg, at jeg har mange tech-mønter. Så skal vi eddermame købe tech-dyr, og det skal vi faktisk gøre inden for 4 minutter forhåbentlig. Magic Man, kan du lige lave noget magi på den her, sådan, så vi kan blive færdige inden for 4 minutter? Jeg vil gerne. Det er nemlig sådan, at jeg har en lucky boost, der udløber. Det tror jeg simpelthen ikke, vi når at blive færdige med det her. Vi må ud, og så må vi lige samle de sidste coins inden et andet sted. Herinde er der ikke nogen store pengeskab eller noget. Nej, det er der ikke. Jamen, så lad os gå op og så se, hvad vi kan få. Nu er vi jo stadig super heldige. Vi kan købe sådan en her. Et steampunk æg. Det vil vi gerne lige prøve. Hvad er der i sådan et? Vi fik en rare. Sådan. Yes. 78 millioner. Det er helt sikkert det bedste, jeg selv har klikket ind til videre, du. Så lad os lige prøve sådan en her også. Bare fordi, at det kunne være lidt spændende at få nogle nye dyr. Det er en legetøjsmus. Nej, jeg behøver ikke. 12 millioner. Ja, den kunne vi ikke rigtig bruge. Jamen, så var vi altså heller ikke mere heldige nu, vel? Nu hvor jeg tænker over det, jeg vil faktisk gerne have, at du fornyer min triple et eller andet, jeg havde gang i. Triple coins der. Det vil jeg faktisk gerne have. Det var faktisk ret lækkert at få 3 gange så mange mønter. Så nu kan vi altså godt blive stående ved den her, til den er færdig. Jeg har ingen idé om, hvor lang tid sådan noget kommer til at tage. Men der blev jeg lige lukket af en pose penge der. Jeg håber, vi kan nå her, indtil den bliver færdig. Jeg fornemmer lidt, at det ikke rigtig kommer til at ske, hvis ikke der kommer nogen flere hjælper os. Men så i mellemtiden, så kunne vi jo lige tage hen ved Fantasy Shoppen. Og se, om der var et eller andet, jeg skulle købe der. Jeg behøver ikke tage min pep. Hvad? Man, jeg troede godt, de kunne blive der. Det kan de så åbenbart ikke. Kaptajn Regnbue og Cool Cowboy, de ligner nogen, der godt kunne bruge nogle pets. Skal vi prøve at finde dem?
Man behøver jo faktisk slet ikke at finde dem for at trade. Det var egentlig lidt fjollet. Du kan helt sikkert godt få nogle af de pets, vi ikke skal bruge, som for eksempel sådan en mus der, og en kat, og en cyborg-and. Dem skal vi ikke bruge. Lad os give dem væk, så får vi nogle søde hunde og køer og griser og får og alt muligt. Men lad os smutte tilbage til fantasy-shoppen, når vi alligevel ikke behøver at finde folk. Så finder vi cool cowboy også. Skal vi lige lave en trade? Du får sådan en der, og så får du en and. Jeg kender ikke ham her. Jeg kender godt Kaptajn Regnbue. Ham her kender jeg ikke. Du behøver ikke tilføje mere. Det er okay. Fordi, altså, det var jo nærmest i går, jeg selv var en noob, ikke? Jeg er stadig lidt en noob, men der er flere forskellige grader af noobs nu. Prøv lige at se. Nu er Kaptajn Regnbue kommet op over Skyggefis. Måske jeg burde give Skyggefis nogle pets. Ej, det ved jeg ikke. Det er fjollet. Er der et eller andet her, vi skal købe? Måske bare sådan en her. Hvorfor ikke? Ej, jeg fik en epic. En Empyrean Snake. Altså, jeg kan ikke bruge den, vel? Men, sejt. Hvad er chancen lige for det? Ja, hvad er du egentlig for en? Det var da ikke en epic. Det er da kun den der. Du skal da ikke fortælle mig, du er epic, når du bare sådan basic møbunge. Jamen, det er fint. De er sikkert alle sammen epic på deres helt egen måde. Hvad pokker? Jeg kendte ikke Cool Cowboy, men Cool Cowboy kendte mig. Genialt. Jeg kom lige i tanke om, jeg blev aldrig færdig med at opgradere min diamantting herover. Måske har jeg nok nu, måske har jeg ikke, men jeg tænker, den, der er vigtigst lige at få op, det er den her pet strength. Okay, vi havde råd til et skridt, sådan. Jamen, så tager vi lige resten. Der er sådan lige, hvad vi lige kan. Lige om lidt, du, så er der diamanter nok. Jeg fornemmer lidt, at ham der magimanden, han er gået, og vi aldrig bliver færdige med den her. Flødebolle, kan du ikke lige komme og tage kisten for mig? Spis den lige. Spis. Alle sammen. Hvad gik der galt? Jeg ved ikke, hvad det er for nogle selvlysende dyr, du har, men send den lige efter den, ikke? Jeg er ligeglad med, hvor meget jeg får. Jeg vil bare gerne have, at den bliver spist færdig, for nu har jeg sagt, at jeg skulle gøre det. Sådan der. Nu begynder det at ligne noget, ikke? Det går stadig forholdsvis langsomt. Men jeg er lige... Ja, 2.000 sekunder, ikke? Så er vi der. Ej, alle de gode pets er gået igen. Kan man ikke stole på nogen nu til dags? Så trækker jeg mig. Jeg trækker mig for nu. Jos vil bytte dyr. Ved du hvad, du? Jeg har sådan en her. Den må du gerne få. Hun godkender. At jeg ved ikke, er det ikke lidt for meget? Vi godkender, bare fordi at hun er så sød og gerne vil give mig dem. Men jeg ved ikke, om det er lidt for meget, om vi kommer lidt for hurtigt frem. Altså, de er jo meget bedre end dem, vi har. Lad os lige prøve at tage dem på her. Prøv lige at se, de lyser og alt muligt. Hvad sker der, hvis vi sætter dem til? Sådan. Så er vi altså færdige på et øjeblik, ikke? Det er eddermame med teamwork, det her. Og Malou vil trade sådan en kat med mig. Det kunne vi jo godt bruge. Den er jo lige lidt bedre end den, som jeg trader med, ikke? Nu skal der altså også navngives nogle pets. Det her, det er Malou. Det der er Jos 1, du. Det der, det er Jos 2. Altså, vi behøver jo egentlig ikke at give dem tal. Men ellers så kan de jo ikke, så ved de jo ikke, hvem jeg kalder på. Men det er Jos 3. Prøv lige at se, hvor langt vi er nået. Nu er der cirka 1 minut tilbage. Vurderet ud fra, at det er cirka 1 sekund. Okay, det går faktisk lidt stærkere. Det virker lidt som om, at Jasmin ikke har låst op for området, så hun ikke kan komme herind og være med. Og det synes jeg, det var mega synd. Vi er jo lige ved at være færd. Jo, hun kan godt. Hun kan godt. Kom ind og vær med, mand. Du når lige at få en del af kagen. Måske ikke lige så stor en del, som os andre har fået, fordi vi har stået her i 100 år. Men altså, okay. Jeg kom, da der var så lidt tilbage eller sådan noget. Men det tager bare 10.000 år, jo. Jeg tror bestemt ikke, det er meningen, at man skal fjerne sådan en her lige med det samme. Yes! Sådan, vi gjorde det. Hallo, lad være med at stille kisten oven i min pengesække. Jeg var lige i gang med at samle pengesække, og så kom der en kiste. Ej, hvor er det fedt, vi endelig fik lavet den her, eller smadret den. Og hvad skal jeg så bruge mine penge på? Kan du måske finde på at spørge? Jamen, jeg skal da helt sikkert videre til næste område. Det skal jeg da i hvert fald. Fordi det er et flot område. Og så har jeg mulighed for at købe andre æg. Coming soon. Spændende. Måske er det det, der kommer i den der juleopdatering, som de teaser for hen med springvandet. Hvad ved jeg? Jeg føler mig vildt dum, når jeg spiller det her. Nå, hvilke æg har vi råd til, ven? Vi har låst op for de allerdyreste æg her.
Nå nej, jeg glemmer, det kommer den anden vej. Så det der, det er planetæg. Dem har vi ikke råd til. Og så er der dem her, som der snart kommer. Jeg tror, jeg vil prøve at købe sådan et der. Men før jeg gør det, så vil jeg nok gerne lige sætte noget lok på. Jeg har en ultralokki. Jamen, lad os bare bruge sådan en. Altså, man får dem jo hele tiden. Vent, hvad er det egentlig det dyreste, jeg har råd til? Det var da ikke sådan en der. Så kunne det... Ej, det er heller ikke sådan en der. Ej, altså... Så bliver det bare sådan en her. Det var måske lidt dumt at bruge sin boost på. Og jeg fik bare en basic. Jeg har ikke engang råd til den næste endnu. Så vil jeg prøve den der. Der kan man få sådan en alien en, som jeg har. Ja. Det var sådan en, jeg fik af Mugge. Min, den er bare ikke helt lige så god. Men det er fordi, den anden er enchanted måske. Det kan godt være. Men fedt, det er deroppe, vi er af, ikke? Jeg fik skram en mere. Sådan. Men så har vi også prøvet at komme til Tech World. Hold da op, der sker rigtig meget, når man sådan lige får nogle pets foræret. Det er jeg altså super glad for. Tusind tak til jer, der er så søde at give mig pets. Det er altså noget, man har mulighed for, hvis man er kanalmedlem. Det lyder en lille smule højrøvet, eller meget højrøvet. Men det, jeg mener, det er, at hvis man er kanalmedlem, så kan vi blive venner i Roblox. Og så kan man altså join mig, mens jeg optager, for eksempel. Men hvis du godt kunne tænke dig at se mere Pet Simulator X, så må du super gerne skrive det som kommentar. Husk selvfølgelig også at smide videoen et like, det vil gøre mig super glad. Og ellers så håber jeg, at du får nogle mega fede dyr i mellemtiden. Og så ses vi forhåbentlig i min næste video. Hej!